Okay, er der kamera på? Hey. Jeg hedder Mia Stensgaard. Jeg laver scenografi og kostymer til Sylfiden sammen med Anja. Vi er et team, der laver begge dele. Der er enormt meget nørdet teknik, når man laver ballet. Hele rejsen hen til, altså til sådan et sylfideskørt, som godt kan se enormt enkelt ud, det er jo, jeg tror, der har været 10 prøver på forskellige skørter. Så også det, at det næsten, altså det er jo top arbejdstøj, der skal laves. De står jo i de der tøj hele tiden. Det kunne lige så godt være en total tracksuit, der skal, altså Usain Bolt skulle have på. Vi er jo i Skotland i Sylfidens der er ikke noget nyt ballet her. Og det har vi gået fuld on med at sige, at vi går ind i tern. Og man kan sige, at hele den videnskab er lige så stor, om ikke større. Herresgraden har været på kildekursus i Skotland, hvor de har lært at lave, altså få lagt de der kilde rigtigt, fordi de skal bare sidde i lidskab og svinge lige præcis på den rigtige måde. Kom helt op og flyve og helt ned. Man kan sige, at den største forskel på at arbejde med scenekunst i forhold til film og tv er jo, at på scenen der laver vi et samlet billede. Vi sidder og orkestrerer det hele. Det samarbejde, der er med at få de der karakterer til at leve, at man står og hattene kommer og næserne kommer, og de kommer ned med parrykkerne. Det er simpelthen sådan en fryd. Og det er jo det, scenekunst særligt kan, og det kan det særligt herinde, fordi de er mega dygtige. Man ser alle de der små bitte brudstykker i, som næsten op til 2 år, eller i hvert fald et år eller halvandet, og så pludselig begynder et billede at samle sig. Så man bare sådan, wow, så man selv lige pludselig kan se det billede, man tegnede engang for 2 år siden.